Er det en fugl? Er det et fly? Nej, det er EA, som lige har udgivet en ny squad building challenge. Nu hvor jeg sidder og tænker over det, så var det der egentlig en fucking cringe intro, men... Ja. Ja. Nu går vi bare med den. Hvad så allesammen? Velkommen til Krav til FIFA, og velkommen tilbage til endnu en squad building challenge video. Vi kan se, EA har udgivet en ny squad building challenge, som sagt. Den her nye, rimelig spicy David Villa lilla kort. Og som I alle sammen ved, så kan jeg godt lide at samle på lilla kort. Også selvom de lilla kort godt kan være bare en lille smule skrald. Er det ikke rigtigt sådan? By the way, please, hvis du er Spurs-fan og du blev stødt af min joke, så please ikke dislike min video. Det var bare en joke. Okay, please. Ja, please. Jeg ved godt, du sidder og gør den. Jeg ved godt, du har musen over dislike-klammen lige nu. Få den væk derfra, please. Anyways, David Villa, let's go. Lad os se, hvad det kræver for at få den her spicy kort her. 11 MLS-spillere, selvfølgelig 11 forskellige nationaliteter, så det kan blive tricky. Minimum 76 hollande, hvis vi skal faktisk have højt rated spillere, også præcis 100 hollande. Der tror jeg, det bliver rigtig lækkert, at jeg har en hel masse spillere i min klub i forvejen. Vi går ind og søger i hvert fald med det samme under klub MLS. Hvem har vi? De der Drogba, ja, jeg sætter bare ind. Jeg kommer ikke til at bruge hverken Drogba eller Lampard. Det har jeg for meget respekt for, simpelthen. Anyways, vi sætter alle spillerne ind her. Jeg har faktisk ikke særlig mange spillere. Holy shit, om vi har i hvert fald nogle fra forskellige nationaliteter. Det er rigtig, rigtig fedt. Vi har Dos Santos. Morales er rigtig god at have, og ham her som jeg aldrig har hørt om før, så han er dansker. Okay. De er rigtig gode at have i hvert fald. Og altså, kunne godt smide lægen på det, men det gør jeg ikke. Kunne i hvert fald gøre sådan her, og nu skal vi sådan set bare ud og finde resten af spillerne, og ja, jeg har på fornemmelsen, at det godt kan blive rigtig dyrt det her. Well, tjekket så bare lige for sjov, fandt ud af, at Osted går for 8200 coins. Så det skal nok blive rigtig sjovt det her. Og så søger man efter en højre bak fra MLS og finder ud af, at du sådan kan finde den forholdsvis billigt. Og så kommer det tanke om, nej, de er alle sammen fra USA, så du kan ikke bruge en eneste af dem til noget som helst. Jeg ved, hvor højt vi skal op, før vi kan finde en, der ikke er fra USA. Altså, ja, vi er, ja. Ingen gang her. Vi er ikke nogen her endnu. Next. Det eneste, vi finder, når vi sætter højere pris, det er højere rated spillere fra USA. Ja, og det er så bare endnu federe, når du finder ud af, at alle spillere er, er extinct. Bortset fra, altså alle højrebacks, alle gode højrebacks, der ikke er fra USA i MLS, er extinct. Bortset fra ham her, som koster den nette sum af 9.900 coins. Ja. Jeps. Woohoo, efter at have siddet her i nu over 20 minutter og kigget på holdet her, er det faktisk lykkedes mig at finde en måde at give det her hold fuld kemi på. Så ja, lige nu sidder jeg. Altså, jeg har allerede købt to af spillerne. Først og fremmest ham her. 10.000 coins. Og ham her. For, også 10.000 coins. Og lige nu sidder jeg og mangler sådan 4 spillere på holdet. Og jeg tror sådan en som ham her for eksempel, Ivan Chit, er... Okay, han er så... okay, ikke så forfærdeligt dyr igen. Det kan gå, ikke også? Kan det ikke please gå? Lad os bare sige, det kan. Og så har vi ham her, Nakbe, igen. Ja, det kan sagtens gå. Endnu problem. Han er cheap as fuck. Og ham her, kan vi også godt lige klare en... 10.000, come on. Der er nogen til under 7k. Trust me. Men jeg er lidt i tvivl om ham her, fordi... Det er, hvad der er. Jeg ved ikke rigtig, hvad vi ellers skal gøre, fordi jeg tror ikke, der er andre. Er der andre venstre backs fra MLS, som ikke er fra USA? Det må så være det. Der er ham her. Og han er fra Brasilien. Har vi ikke nogen fra Brasilien? Vi har ikke nogen fra Brasilien, faktisk. Men han er så også extinct, så ja. Ja, det er rigtig sjovt, det her. 2.000 years later. Well, altså, hvis man ikke kan købe sig til dem, så må man pakke sig til dem.
I har faktisk udgivet sådan 10 af de her premium sølvspillerpakke, så... Altså, jeg har FIFA points, så hvorfor ikke? Lad os bare åbne dem og se, hvad vi får. Det kunne være, at vi er heldigere og rent faktisk få nogle MLS-spillere, vi kunne bruge sådan uden pis. Indtil videre... Ikke nogen overhovedet. Come on, please. Nej, selvfølgelig ikke. Alright, lad os se, hvad vi får her. Nogle MLS-spillere her, der var... Damn, jeg tror, det var her en der. Det var der så ikke. Ikke nogen. Seriøst, ikke en eneste for MLS. Fair nok. Ja. Eller... Nej. Se, der var faktisk en 3 for MLS her. Okay. Der er venstreback. Okay. Først og fremmest, lige må du se, hvor meget han går for. Okay. Måske kan vi bruge ham. Jeg sender ham til klubben, eller jeg sender altid ham til klubben, men ham her ved jeg ikke rigtigt. Og ham her ved jeg heller ikke rigtigt, men en venstreback. Meget spændende. Lad os lige tjekke for sjovt, hvor ham her han går for. Come on. Ikke noget som helst. Okay. Fanden ikke. Damn. Det kan vise sig at være afgørende, det der. Alright, så vi starter med først og fremmest skift ud her. Lad os bare finde venstrebacken med det samme. Lad os se, hvor har vi ham henne? Ligger længere ned, fordi han ikke er rare. Har ham der, Francis. Vi får godt nok ikke 75 vurdering, men det kan vi godt få fikset. Jeg har en lille idé her, fordi normalt så havde jeg puttet ham herind, fordi jeg skulle ændre hans position hele vejen fra angriber ned til CDM, og det skulle så virke. Men hvis vi nu lige tager CDM for MLS, fordi der pakkede jeg faktisk også en. Jeg ved ikke, om hvor stor rating for... Okay, ratingforskeren er rimelig stor. Hvad med sådan her? Vi har en, der samme rated, ikke op? Vi kan godt bruge ham. Konvertere ham til CDM. Og hvis vi så går ud og køber Piatti på venstre midt i stedet for. Okay. Guys, jeg tror, vi har den. Jeg tror, vi har den her. Piatti, lad os bare finde den billigste. Ja, der var sgu en. Come on, please. En eller anden. Ja, tak. Vi får ham her. For Piatti. Det var den ene af dem. Nak B. Der. Ham kan vi få meget billigt. Come on, please. Under 2K i det mindste. Ja, tak. Okay, der var en hel masse af ham til under 2K faktisk. Lad os se. 1500. Okay. Under 1500. Okay. 1500, it is. Nakbe er købt, og nu mangler vi bare Simon, som så går så for 6,5k. Okay, så jeg skal lige ud og sælge lidt flere. Okay, guys. Vi har den her. Lad os bare tage et højt tal. 6800. Vi har den. Guys. Jeg kan ikke beskrive det her øjeblik. Vi har den. Vi har David Villa. In the bank. Lad os gå ind på trup. Udfordringer, eller hvad? Ja, squad building challenges. Ja, det er okay. Der fuckede jeg så det dramatisk op fuldstændig ved at sige det der forkert. By the way, hvad fanden står MVS egentlig for? Modens værste spiller? Okay, jeg prøvede. Men hvem giver en flyvende fuck for det alligevel? I kan se det på skærmen her. Vi har gennemført squad building challengen. Og alt sammen på grund af, at vi på mirakuløsvis pakket ham her. Det skal så siges, hvis jeg ikke havde pakket ham, så kunne jeg bare have solgt lidt flere af mine ting og købt en venstreback til 10k, men det er lidt federe. Anyways, endnu en gang, vi er done. Special purple, whatever the fuck du vil kalde det. David Villa er altså gennemført. Vi kan se det her. MLS, MVS, som lyder mega, mega dumt, men er altså gennemført. Vi går videre. Se, hvem vi har fået. Ingen ringer end David Villa. Endnu en spiller, vi tilføjer til samlingen her. Velkommen til klubben. Og bare lige for at tage kig på alle de specialkort, jeg egentlig har fået på grund af de her squad building challenges her. Først og fremmest har vi altså David Villa, Gareth Barry, Purple Sun, Purple Mike Jensen og Purple Johansson. Det eneste, der irriterer mig, det er, at vi ikke har fået sådan nogen som for eksempel Hazard og Raheem Sterling, men som jeg har sagt før, dengang med Raheem Sterling var det et spil lige udkommet, jeg havde ikke rigtig coins til det, og den med Hazard havde jeg bare på ingen måde råd til, overhovedet ikke. Så, men sådan er det. Fremover så ved I i hvert fald, hvis jeg har råd til at lave en squad building challenge med en af de her purple spillere, så optager jeg det og laver det 100%, og det skal slet ikke være i tvivl om. Hvis jeg har råd til det, så laver jeg den, lige præcis. Men anyways, udover det, så er der sikkert andet at sige en tusind mange gange tak, fordi
er ligesom alle sammen lidt anderledes squat building challenge video her. Jeg prøvede at lave lidt mere redigering ud af det osv. Jeg håber I kunne lide det. Hvis I kunne, husk selvfølgelig at smide et like på videoen. Skriv ansøg eller også ned i kommentaren lidt feedback, om det er noget jeg skal gøre mere af eller sådan noget. Hvis du er ny på kanalen, så glem selvfølgelig ikke også at gå ned og trykke på den subscribe knap. Og endnu en gang, tusind mange gange tak, fordi er ligesom alle sammen. Og vi ses.